God aften. Velkommen til Four Seas Cook Along. Mit navn er Michael Hartvig. Jeg er kok, køkkenmester på Tycho Brahe. Mit navn er Henrik Ellemann, og jeg er kok på Aurora. I aften der skal vi lave en herlig stegt torskeryg med en fænkålsalat, fennikelsalat med lidt æble og lidt polkabeder med en klassisk hollandaise. Hvis du går i gang med at lave fænkålsalat, absolut, så går jeg i gang med at skære torsken ud. Til fænkålsalaten, der bruger vi et frisk økologisk æble, et enkelt fænkål, som vi river på mandolinjær, et skalotteløg, vi skærer i kløfter, og vi skræller nogle polkabeder, som vi også river på mandolin. Og det klarer Henrik her. Så når nu man starter med sådan en torskeryg, så når man har købt den, hvis man køber noget fiskemand, så dufter man til den. Dufter af hav, frisk, blank og fin i overfladen. Men vi har valgt at bruge en frisk MSC-fanget torsk her. Men nu man skal ordne sådan noget torsk og i det hele taget fisk, så kan man hurtigt komme til at dufte på fingrene af fisk. Hvis man skal have gæster, så det er rigtig svært at få væk duften. Så derfor er det en rigtig god idé, må jeg ikke låne gummihandsker. Tak. Tag et par gummihandsker på. Skåner man sig selv for det her. Så når jeg ordner sådan noget derhjemme i mit eget lille køkken, så plejer jeg at tage et stykke bagepapir eller et stykke pap og lægge på skærebrættet. Så kan man skære fisken på brættet her, uden at det kommer ud over det hele. Og når man så er færdig, kan man folde det sammen. Men vi har som sagt sådan et stykke her, vi har købt hos fiskemanden her, til 4 kuverter. Det skærer vi så op i. Nu vi deler det der på midten, der er sådan der, og sådan der, og sådan der. Og som sagt, så er det med skin på, så vi laver det skinstegt. Nu lægger jeg det lige tilbage her. Så skal jeg faktisk ikke have fisken mere op på spækbrættet. Så kan jeg folde det her sammen og smide ned i skraldespanden. Og så kan jeg tage gummihandskerne her af. Så for at det lige kan få lov til at stå lidt med lidt krydder på, så har jeg lidt dejlig læsøsalt her. Som vi lige forkrydder med, så det kan få lov til at stå lidt. Så giver vi det også lidt lidt friskvandet peber her. Hvordan går det med dig her? Det går bra. Jeg har skurit både lök och fänkålen i tunna skivor. Ja. Men eftersom man nu har gjort det före så kan fänkålen bli lite brun. Då har man lite citron på, som även en smaksättning till salladen som vi har. Och den motverkar att fänkålen blir brun. Så skulle jag även ha, måste jag försöka, ekologisk honung. Och så ska vi ha lite olivolja, som också är ekologisk. Vad tycker du, Micke? Ska det vara lite salt den här nu eller ska vi vänta tills... Vi kan gott ge lite salt. Har du lust att räcka med flingsaltet? Sådär. Har vi 2 nyper flingsalt. Sen kör jag så mycket eftersom man inte behöver skita ner sig så mycket. Så använder man plasthandskar. Och blandar runt allting. Sen får det här stå och marineras tills fisken och vår hollandaisesås är klar. Då ska vi blanda den med äpplen och polkabeter. Så imens Henrik här har förberett
så er det en god idé at sætte smøret over, så det smelter til hollandaisen. Det er også en rigtig god idé at tage æggene ud og få dem delt, putte dem op i gryden. Den her portion, vi laver, den er på 6 æggeblommer og 500 gram smør. Man kan sagtens, hvis man ser i opskrifter til 2 eller 3 eller 4 kuverter, kan man sagtens lave det på 3 æggeblommer. Men det er rigtig, rigtig svært at få det til at lykkes i gryden, fordi det koagulerer rigtig hurtigt. Det vil sige, at det bliver til at røre af, hvis man ikke er meget forsigtig. Så jo mere man ligesom har pisk i, jo nemmere er det faktisk. Så derfor laver vi det på 6 æggeblommer. Smeltet økologisk smør. Man skal bare lade det smelte, så det er smeltet. Ikke varme det alt for meget op, fordi så risikerer man, at det hele det skiller. Stå og smelte lidt, så... Og til det her kan man jo servere et hvidt vin. En ekad Chardonnay fra 2017, som vi har i vår butik ombord. Den smager ærligt. Vi skulle bare smake lidt. Ja, det kunne vi faktisk godt, hvis har du to plads. Ja, det er fantastisk, eller? Och självklart så ligger alla ingredienser och recept på vår hemsida. Den är fin. Polkabetorna som jag skalar nu, de ska vi skiva precis innan vi lägger upp maten. För att det ska bara vara som lite garni uppe på tallriken tillsammans med rödbetsgroddarna och blommorna vi har. I bunden av tallriken vi anrättar har vi köpt något dejlig spinat, ekologisk babyspinat. Hvis du skær æblerne her, så tror jeg, at jeg tænder op for, og så går vi så småt i gang med at stege torsken. Skal vi lige have lidt varme på... Og når man anvender mandolin, som jeg gør her, så måste man være forsigtig, så man ikke skær sig i fingrene. Jeg tager lidt piskrise her. Kan du ikke række mig vinedikken? Vil jeg igen? Absolut. Får den lige en lille... her. Et par spiseskefulde. Så putter man lidt salt. Og så skal vi passe på det her. Det skal have lov til at stå stille og roligt og smelte, for ellers så putter jeg lige låget på, og så skruer vi ned. Torsken, den steger vi i rapsolie, økologisk. Du er jo... en perle, eller hør? Ja. Vilken sida ska man steka först på fisken? Vi steger... det är viktigt när man laver fisk, att man gör så, man behandlar så lite som möjligt. Så när man steger det, så vänder man den sida man gärna vill ha uppåt, nedåt först. Och så ska man helst inte röra det, för det fisk det kan godt bli meget poröst. Så är den sida man gärna vill ha, i det här tillfället vill vi gärna ha skinnsiden uppåt. Siger, vi lægger skindsiden ned. Og det skal cirka stege i 3-4 minutter på den ene side, hvor man slet ikke rører det. Det skal bare have god varme, så skinner det ligesom får lidt sprød. Men vi kan lave noget topping. Det kan vi gøre. Til at pynte lidt med, som vi kan bruge sammen med blomsterne der. Plocka lidt dill og lidt persilja. Man kan använda persilja på fisk. Så kan vi blande lidt rødbedespire i.
så har vi ju våra blommor här som vi använder. Kommer från Österlen. Det är allting från vanliga panser som man kan äta. Varbena. Och ännu mer panser. Allt går att äta. Det är bara att plocka ner dem. Finns att köpa oftast i om man går på väl sorterade matbutiker. Och det är en väldigt trevlig lukt och färgkombination. När nu man piskar sin hollandaise så ska man passa riktigt mycket på med varmen på konfuret. Stilla och roligt 2-3 när man är nybegynner på en hollandaise på konfuret. En riktig god idé det är när man kan se att den begynner liksom att bli mycket varm. Så har jag tagit ett viskestyck. Jag har skyllt i kallt vatten. När så man tar den från konfuret av så kan man sätta den över. Så blir den kall med det samma och så kan man piska vidare. Det kan I se när jag piskar det. Men det är en riktig god idé att lägga den här med viskestycket så gryden den blir kylad ned mycket hurtigt. Så. Som sagt så när panden den är varm 4 minuter på skinsiden så skulle skinnet gärna vara sprött. Men det är igen efter temperament, hvor meget varme og hvordan ens stegepanden er alt muligt. Så man må, men det vigtigste er, at det får lov til at stå så længe som muligt, uden man rører ved det. Helst på skinsiden skal det have 4 minutter. Toppingen er klar. Toppingen er klar. Salat er klar. Salaten er klar. Vi laver til, så stedet for bare at servere en limefrugt. Så skærer vi den i faktisk bare i sådan to stykker her. Så når panden den er rigtig varm, og vi har vendt torsken til den anden side, og man kan se, at der er rigtig gang i panden, så kan man lægge, hvis man lægger limefrugterne ned, så de ligesom bliver stegt, så får det en helt fantastisk sødme, og ja, det er... Det är superläckert. Det börjar lukta lite torrt faktiskt. Ja. Ska lige ha 2 minuter mer. Så må vi se. Och hvis ikke er det man kan se att det kommer riktigt gang i pannan och det liksom man kan se att det begynner så kan man give det 1 minut mer. Alltså det är ju allt efter temperament på man kan ju använda en termometer, ja. Kan man göra. 58 grader, ja. I mitten, då är torsken färdig. Jag kan ta fram tallrikar kan jag göra. Det kan du bara. Har du den där flaska vin där? Chardonnay. 2017. Den passer perfekt til det her. Altså, og just det her med lidt feta i hollandaisesåsen. Ja. Okay. Men i stedet for spinat, så kan man jo bruge alle mulige andre salater. Ja, efter årstid. Du kan använda grönkål. Ja, precis. Om du vill det. Vi tänkte att vi skulle lägga den lite i botten. Den behöver inte tillagas någonting utan den kommer marineras av dressingen i fänkålen och äppelsalladen. Och så lägger vi på våra fina polkabeds. Mm.
bitar. Så. Så där. Så har det fået lidt kulør her. Så tager vi lige og krydder skinsiden lidt også. Det kan hænge fast, som I kan se det ene stykke her. Men man er nødt til at, når man skal vende det, så er man nødt til at være lidt og skrave lidt i bund. Så, for det kan godt, det, der er jo alt muligt ting på skinnet, som gør, at det kan hænge i stegepanden. Men det lykkes. Så giver vi det 3 minutter mere på den næste side her. Så ja, er det ikke ved at være tid til hollandaise? Skal vi se, vi har smøret her. Det er klart, det er smeltet og fint. Måste man vispa hela tiden när man häller ner det? Ja, man ska sörja för att komma runt i hela. Så vi kan se, man kan gott piska sådan, men nu har jag varit kock i många år, så det ligger i håndledet. 8-taller. Og det står sikkert også i de fleste opskrifter, når man skal lave håndledet. At man bare kører med håndledet. Nu har jeg sat mit komfur her på 3. Det gør jeg i hvert fald. Ja, der er mange finesser. Det er stort komfur, det her. Nu har jeg sat komfuret på 3 her. Kan du ikke tage en lille smule vand? Lidt så vi har det klar. Bare en lille smule i kanten. Ja, lidt af vatten. Ja. Hvis nu ens komfur det er meget, meget hurtigt varmt og sådan, så som jeg siger, så kan man lige sætte det her op på og køle lidt. Så pisker man lidt her, og så kan man sætte det lidt ned igen, og det er bare at tage det stille og roligt. Og som det kan prøve at se, det der er det vigtigste, det er, at det ikke sætter sig i bunden. Så det korkulerer eller bliver til æggekage. Det vil vi ikke have. Så kommer der klumper i hollandaisen. Den går ikke. Jeg tycker det er väldigt dåliga åtter nu. Ja. Det er dårliga åtter nu. Ja, jeg er også ved at være en gammel mand, jo. Med gammel skulder. Skål da. Skal jeg hjælpe dig at hælde smøret? Ja, men jeg tror bare, at vi skal lige have lidt mere. Den skal begynde at ligne. Den skal have lidt, når det gule begynder at forsvinde, og det begynder at blive en lille smule hvid. Så ligesom når man laver råcreme og alt sådan noget, så, eller mayonnaise for den sags skyld. Inden man putter olien i, så her der laver man bare en varm. Så tager vi lige og giver den lidt mere varme her. Det er ibland det er jobbigt at jobbe i kök. Så er de 3 minutter færdige der på fisken. Så sætter vi den der på køl. Så kan vi sætte den der over igen. Så kører vi. Man kan använda en hushållsmaskin också. Det vigtigste er, det er, at man kommer i bunden af gryden over det hele tiden, for ellers så lige pludselig så sidder der sådan en kage i den ene side af.
Ja, nu begynder det at ligne lidt... Man kan ligesom mærke, når den begynder at trække ned i gryden i piskriset. Så er det ved at være der. Så slukker vi komfuret. Så er det en god idé, hvis man er to, der kan hjælpes lidt ad med at tilsætte det her margarine, eller ikke margarine, smør, økologisk smør. Du kører bare. Det er godt at have en lille smule vand stående ved siden af. Jeg har også skrevet i opskriften, at der skal et par spiseskefuld vand i. Så kan den tage nemmere at absorbere smøret. Og hvis den begynder at se ud, som om den skiller. Vi prøver at se det. Hvis den begynder at se sådan lidt underlig ud, så skal man bare hælde lidt vand i. Og så ligesom hælde vandet forsigtigt i det ene side, og så kan man piste op, så det samler sig igen. Det er ikke så svært. Man skal ikke være så nervøs for det, fordi... Man får hälla smöret i långsam fält så att den inte spricker sig också. Du kör bara. Ja. Ja, det är otroligt. Det lyder liksom en rörmaskin det här nästan. Ja, jag klagar inte. Hej. Så skiftar vi hånd lite. Börjar det bli varm nu? Som ni kan se så blir det tykkare och tykkare. Grunden til, at jeg ikke har dækket fisken til, det er, at nu der er skin på, så holder den varmen. Og så koger det ikke videre. Så fisken bliver tør og kedelig. Jeg tror, det er fint der. Hvis du så... tror jeg lige giver... Ja, det er jo sådan set... Det er jo klart. Ja. Jeg giver den lige en lille smule vand her, så den er lille smule. Så har vi spenaten i botten, våra fina polkabeter på. Så tar man ganska rikligt med fänkålsallad på. Och så till att man får med lite av både äpplena och löken på. Och så har man ju lite av goda saften i botten. Då har ju äpplen också fått smaka av sig lite. Sen skulle vi ha lite... Ta lite vanlig ekologisk rapsolja på. Jag lägger lite stor fisk på. Där. Och så avslutar med vår lilla blomblandning som vi har på toppen. Vad säger du, Mikael? Det är fantastiskt. Det ser flott ut. Så ger jag det lige en lille smule friskfärgade peber här. Och så är det dags för en nygrillade limen. Så synes jeg, vi lige skal maskere med lidt hollandaise, så man lige har lidt... Så kører vi lidt på den anden her. Ja, det er jo herligt. Nu er det bare en sak at sige. Smaklig spis.